bag krukker ud og finder deres partner og holder sammen hele livet. Det er ikke helt samme med mennesker. Lever sammen, ved hvor mange udfordringer. Der kommer bare med, hvis du vil have noget. Prøv så meget, du kan. Ja. Inde i villaen. Det var flot. Så holder vi det på det. Så er der toast. Bring in the fucking birds, man. Jeg er lidt spændte på at hilse på min nye gæst. Kom her. Undskyld. Så er jeg tilbage. Denne gang i en... Velkommen til Tango-lejr. Så det er lille papaya. Og yes. Bing, bong, to. Kan du følge med? Hvad for en? Du må ikke have din ting mellem. Okay, vi starter bare for... Hvad så, hvis jeg spoler den tilbage, så? Au! Bitch! You better bring in my bucket! Der skal nogen i anklagebænken i aften. Hvis det er Jonas, hvad skal jeg så sige til ham? Okay, det er jeg sikker på, at han synes er lige lovlig hårdt. Og apropos sten. Hvis de... Søger okay, sidste gang. Nej, for helvede! Topsfise. Rigtig våd, Anton Berg. Adam! Det er tid til retssag. Det gør vi, Adam. Ha' en god dag. Tak i lige måde. Ser du? Tak for det. Sheesh.